Line har ingen fingre, så hvis ikke, så hvis hun sådan keder det hele aften i går. Nå. Nå. Jeg får det flæskesvær. Ja. Eller køkken. Hej Esther. Jeg skal være storesøster. Det er da løgn. Skal du være storesøster? Er det rigtigt? Det ved jeg ikke. Og kig på dem her. Jeg vil sige undskyld, vi løg i dag. Det var ikke far, der skulle scannes. Det var ikke mig, der skulle scannes. Ej. Er det Ej, hvor dig? vildt. Det er din lillebror eller lillesøster? Ej, hvor vildt. Den ligger lige herinde.